Vi er i morges lidt i dag for at vise et par succeshistorier. Her er vi foran Åbakken nummer 7, som vi solgte på 10 dage her for nylig. Og nu vil vi lige prøve at køre en lille tur i morges lidt og vise lidt flere af de boliger, vi lige har solgt. Vi er her foran Gamle Bidervej nummer 6 i Morslet. Det var en bolig, som vi overtog fra en anden mægler. Og det har taget lidt tid at få boligen solgt, men det er endt med at være en rigtig god succeshistorie. Sælger er rigtig glade, og de nye ejere er ved at flytte ind nu her. Vi kører videre i Morslet. Så er vi landet foran Langballevænge nummer 115. Det er endnu en succeshistorie. Vi solgte huset på lige lidt over en måneds tid. Og nu er vi færdige for med dagens tur i Morslet. Vi har mod på at sælge flere boliger i Morslet, så hvis I har lyst, så ring endelig til os, og vi gerne vil komme forbi på en uforpligtende vurdering. Vores telefonnummer er 70 70 79 61. Vi ses!